Hey YouTube, Team Camicam her igen med endnu en Battlefield 3 video. Vi spiller i dag med Christian, Andreas og Morten i Cashman Border. Hallo derude. Hallo. Hallo. Og Morten er der også. Eller... Der skal vi tage noget helikopter til, hvis vi kan det. Eller tank. Ja, vi tager en tank. Må jeg ikke godt køre? Jeg styrer. Lad nu bare Christian styre den sag. Jamen det var fordi, Shit, der var et hus. jeg kan rigtig godt tank. Men jeg kan bedre. Ja. Men Christian kan styre den meget bedre. Ja, men... Hvis I lige har hegnet med, ikke? Hvorfor så ondt? Men YouTube, vi har desværre kun et kvarter at filme i. Please subscribe, så vi kan filme længere tid. Det kunne være rigtig fedt. Ja, det er noget møg, det der. Ja, det er ikke så godt. Klokken, ja. Se Andreas, det er dit hus. Er det det? Ja, det er det vist ikke mere. Jo. Eller skal vi ikke jump out? Nej. Jo. Ind med dig. Nej. Så kører jeg tanken. Ja. Og så siger jeg, hvis jeg har brug for hjælp nogle steder, okay? Ja, vi skal op til D. Ja. Ja, god idé. Hvorfor var det, du ikke bare blev inde? Fordi jeg hader at være tank. Så ligger der de der miner og... Ja, det er jo dem, jeg godt kan se. Noob! I got you! Han tank her. Don't skud på mig. De der træer. Jeg går lige hen til C, okay? C, ja. Jeg er nede ved B lige nu. Ja. Jeg kører på mod A. Ja, jeg kommer derop. Jeg kan altså ikke lide det her. Der er ikke så mange i banen. Nå, for fun. That was so Okay, alle der skyder efter mig. Flyt! Hey, Teddy, vi går hen til ben, eller? Nå ja, jeg kører lige gennem hegnet. I kører i en bil med en anden. What, det der griner Ja, nu. faktisk take, man. Oh my god. Ja, men det er også en bil. Det er en bil med store hjul og Ja, men det er jo et... meget beskyttelse. Det var epic. Okay, jeg er nede ved B. Jeg er også ved B. Det er lidt trist, der ikke er så mange Han i står B. han der og sover her. Victor? Ja, jeg skyder lige i hovedet af et tankskud. Wow. Hvad er det? Tank. Spot. Noob. Slap af. Nej. I'm hit, Andreas. Nej. Reparer. Hvor er du? Der. Her. Tak. Mere. Okay, jeg kører lidt ud. Jamen, altså, du siger, jeg skal reparere dig, så skrider du. Så får du følge med, altså. Sådan der, okay, I got it. Okay, der er han er nogen her på hoppet den ud. anden side. Han er over i de der container. Han er gået ind i huset. Ja, jeg ser, man kan tage ham. I Fik see du back your face, yeah. Sorry for lagning. Men du skal lige i gang. Nej, Andreas, kan du lige reparere mig? Ja, hvor fanden er du? Jeg var tæt på at ramme helikopter. Jeg kommer. Pas på, der er ingen herovre. Eller hvor er du der? Fuck. Hvor? Jeg kan ikke se ham. Han er lige om på den anden side af lastbilen. Hvor det dog irriterende. Vent, jeg står lige stille hurtigt. Hvad laver du? Den lægger lige lidt. Nå. Okay, Sådan der. Tank, Andreas! Ja, men jeg skal lige det højt, mand. Hjælp! Reparer mig! Okay, jeg dør. Så jeg ikke kan hjælpe. Andreas, der er en tank. Jeg kommer! Nå. Men i 2 sekunder. Er du død? Nej, sådan der. Yeah, that's right. Nej! Nej, så ikke flere yes! Skud! Reparer ham. Ja, men for helvede, man.
Okay, jeg går mod A. Ja. Neller! Ej, det var synd. Det var synd. Ja. Jeg kommer Hvad hen var til det dig. egentlig lige, du lavede? Jeg dræbte en, og så Så stod du stille. døde jeg faktisk. Jamen, der hvor du stod stille. Ja, det var ikke så godt. Jeg skulle faktisk bruge din hjælp meget der. Ja, nu er jeg her. Nu igen. Nu igen. Mm. Smider mig igen. Den her vil jeg gerne have. Så når man skulle i skole, så bare køre ind igennem naboens have, altså. Ja. Det var måske ikke naboen, det er lidt sjovt. Det er Andreas. Ja. Det går rigtig godt for os lige nu. Ja, men det skal nok gå bedre næste gang. Wow. Vi skal have de flag. Vi skal have de flag. Vi skal have alle flag. Alle flag. Bare vi får helikopteren. Jeg tror lige, jeg vil dø, faktisk. Der kommer en bil der. Ja. Hvorfor? Noob! Resten må jeg komme hjem til dig. Okay. Det var en af dem. Jeg er død. Du er død. Det går ikke så godt, hva'? Han er heroppe et sted. Jeg ved, han er heroppe. Hallo, din lille bitte en. Ja, Så tager jeg fly. okay. Men det går ikke godt. Så skal jeg bare lige let. Var ikke miner på. Okay, spot en tank eller et eller andet, sådan så jeg kan smadre den. Jeg kan faktisk ikke se nogen tank lige nu. Det bliver sjovt. Det bliver rigtig sjovt. Det bliver Jeg kan sjovt. ikke se nogen tank. Vent lige. Nej! Han hørte mig, man. Han var sådan fuld lyd og... Oh my god. Nå YouTube, vi afslutter videoen her, vi kan desværre ikke nå at filme mere. Vi ses næste gang. Så skulle jeg ikke køre så langt. Så kunne jeg bare tage det lige henover det hele. Resten, du kører også de mærkeligste veje. Der er min. Skyd den. Men jeg skal op, sådan så jeg kan skyde den. Øj, jeg fik dig, men du fik mig. Goddammit. Hvor er han henne? Ja, han er død. Han er død. Okay. Dø. De prøver altså at tage headshot nu. Oh shit. Okay. Oh my god. Hvad sker der? Tank. Hvorfor ramte jeg den ikke der? Ja, jeg ramte den. Jeg kommer. Tror jeg. Ja. Hvor er den der tank? Er den i what? et Forest. Ja. Jeg kommer. Ej, det var noget. Så reparerer han den. Det er der vejen er. Ja, husk at køre på vejen. Men er det Lad være med at blive skudt af andre i det er han eller der? Jeg løber ned og se om jeg kan skyde den. Den er disable. Ja, will destroyed. Ja. Han er ude. Jeg fik 2 der. Godt. I will teabag you. Jeg tjekker lige, om der kommer flere tanks. Ja, der er nakket. Shit. Hvad fanden var det? Enemy spotted. Jeg så en derovre. Nej, der er en i her område, den er stoppet med. Ja, bag dig. Hjælp mig dog. Den er her lige foran mig, tror jeg. What a noob. Fik nogen? Ja. Jeg har 6 i liv. Nu tager de fandme flagene igen. Ja, vi skal bare Vi har lige taget dem, så skal vi op efter dem igen. Hop ind, Andreas. Ja, lad mig lige først få noget liv her. Sådan. Skal du have liv for at gå ind i en tank? Jamen, der var en medpick.
Løb nu! Der var en medic pack. Sådan. Hey Christian, Mhm. dræber du med medic packs igen, ligesom før? Det kan man altså ikke, kan man? Nå, men det var fordi, jeg prøvede at kaste en medic pack på en ond. I stedet for at skyde ham. Relevant, drengdom. Der er noget det. Wow, det er... Skød de ting. Der. Jeg mener, det er... Hvad var det? Jeg tror også, det kan punktere. Der er ikke dækken eller på helvede. Oh! Ud at reparere. What a noob! Nej. Det er bare tank over det her, mand. Tag en tank, Andreas, så flipper vi ud. Ja. Jeg starter lige ved Hedetop. Eller bare vi kunne få helikopter. Hedetop. Ja, jeg tager en tank. Wow, der er en bil. Wow. Eller en bil. Fuck, der kommer fucking tank. Nå, en bil. Bil. Okay, jeg kommer. Ah! Dying. Jeg kommer... Hvor fanden er han henne? Jeg er død, ligesom. Nå, du er død. Okay. Er der en tank op på Hilltop? Ja, der var. Nå. Okay, Hvor er hvad den nu sker henne? der? Hvad sker der? Jeg tager et fly. Okay, hvorfor er den så langsomt til det? Andreas, jeg kan godt bruge lidt hjælp her. Ja, men det er sådan, det lægger ret meget for mig. Mit fly kan ikke engang flyve. Men så er det dig, der ikke kan flyve. Jo, men jeg giver den sgu da fuld speed. Jeg trykker på det der W, det der Okay, jeg skal bruge meget hjælp. shift. Jamen, hvis jeg kunne, så havde jeg kommet. Men... Holy shit. Nej, ja, nu letter vi. Ja, Nå, jeg er død. ja vi letter. Holy crap. Vi lettede. What a lag. Det der lort, jeg filmer med, altså, det må jeg undskylde. Jeg skal nok prøve at få det fikset. Hvor? Der er en der. Okay. De er alle sammen nede ved det der sidste noget her. Ja, så jeg skyder sådan lidt. Jeg har vores ryg med. Jeg har en ryg. Nej. Har jeg en ryg i Battlefield? Nej. Nå. Det er bare, jeg kan ikke se den. Så jeg ved ikke, om jeg har en. Nå, kom. Må du gå? What? Nej. Oh my god. Uh-oh. That was so bad luck. Jeg døde. Det er så dårligt det her, det er. Jeg døde faktisk lige. Og så er vi ikke Hilltop mere, hvad fuck sker der? Knapper over det hele.